En kugleknoldet fluesvamp, som er sådan en ikke-spisesvamp, selvom den egentlig ikke er giftig. Kan du uddybe det lidt mere, Sten? Altså, hvorfor ja, egentlig, altså? Det er fordi, den ligner en meget farlig giftsvamp, snehvid fluesvamp. Og det er altså så meget, så man vil tage fejl en skønne dag, hvis man spiser denne her, og det er en meget ubehagelig død, man bagefter får, eller det behøves man. Det kommer ind på så meget, men den er for farlig. Så det er et eksempel på en egentlig OK svamp, som vi holder os fra, simpelthen fordi den er for farlig? Jo, og den er nem nok at kende, hvis man lugter til den. Så lugter den af rå kartoffel, og hvis man rigtig vil have den til at lugte af rå kartoffel, ja, så skærer man den over, så lugter den kraftigere af rå kartoffel. Og hvis den ikke lugter af rå kartoffel, men har en kvalmende sød lugt, så er det nok en snehvid flue. Som er noget af det rigtig slemme. Altså. Ja. Og jeg kan faktisk bekræfte den der rå kartoffel-lyd, fordi vi var ude at researche i går, og der blev bekræftet, jamen den lugter af rå kartoffel. Altså. Så det er en, vi holder os fra, og vi er så heldige, at vi er et sted, hvor der faktisk også er en anden holde sig fra svamp. Ja, lad mig lige vise her, der er masser af de her fluesvampe. Der er den, der er den, der er den, der er den. Kartoffellugtende. Ja. Men så herover. Ja, der står der en anden fluesvamp, og den er der nogen, der spiser. Men lad mig advare, den er svær at kende, og man skal ikke plukke den, før man er godt inde i svampen. Den ser jo da dejlig spiselig ud. Og den er også meget almindelig, ligesom den anden. Og den smager godt, den skal have lidt piskefløde for at smage godt. Og så er det med velbehag. Men den rødmende fluesvamp, fordi den rødmer. Og det rødmende, ja, man kan godt se stokken her, den er lidt rødlig. Og hvis man skærer den igennem, så vil man kunne se i ormknæv, at den rødmer. Og den er jo tydeligt se. Og den er kødfuld og lokkende, men altså moralen er at holde sig fra den. Og hvad kan man forveksle den med? Altså? Der er en, der hedder panterfluesvamp. Den rødmer ikke. Hvis man kan sige det rødmende, så er man ved at være svampekyndig og kan godt begynde at samle dem. Men man skal se det rødmende hver gang. Man kan også kigge på ringen. På oversiden af ringen har den nogle fine striber. Det kan du nok ikke filme, fordi de er så tynde og små. Men hvis man kigger specielt med lup, så ser man striberne. Så to svampe, som i og for sig er ok, hvor man den første forstår jeg på, der er der temmelig meget grund til at holde sig fra, også fordi den er ikke specielt interessant spises svampemæssigt. Og så den her, som hvad var det, den hed? Altså rødmende fluesvamp kan forveksles med panterfluesvamp. Panterfluesvamp, man plejer at sige, den er meget giftig, men ikke dødelig. Så det er altid en trøst, man ikke dør af den. Så det er også en hold sig fra svamp, hvis man ikke decideret føler sig som ekspert på det her område, og har noget at have det i, som man har tjekket i en svampebog. Altså. Panterfluesvampen, når jeg siger meget giftig, så betyder, at man bliver sgu syg. Det er ikke sjovt at spise. Jamen, hvad mere kan vi sige om den her svamp? Altså, det er måske mere princippet, at man skal være konservativ, når man plukker svampe, eller hvordan? Altså. Ja, hvorfor skal man være konservativ? Ja, altså med henblik på at ikke kaste sig ud i arter, som i og for sig er okay, men som der kan være risikobetonet adfærd forbundet med. Altså. Ja, det skal man. Man må ikke tage chancer. Selvfølgelig må man ikke tage chancer. Det er ligesom, hvis man er i tvivl, om man kan overhale med en bil, så skal man lade være at overhale. Og hvis man er i tvivl om, at det er en panterfluesvamp eller en rødmende fluesvamp, så skal man ikke spise den. Jeps, to stykker af de her svampe, der viser, at man ikke skal overhale andet, end at man er 100% sikker på, at der er fri bane. Men hvor reelt er det? Altså, er der rent faktisk folk, der bliver forgiftet i Danmark af svampe sådan på årsbasis? Eller? Ja, der sker nogle svampeforgiftninger hvert år, men heldigvis er det som regel netop sådan noget som den her, så panterfluesvamp. Hvis man tager fejl med den snehvide fluesvamp, som ligner den her, det er der været alt for mange tilfælde af. Det er ikke mere det, men det er ikke mange sådan i antal.
Er der ikke et lusket eksempel med en eksotisk asiatisk svamp, der meget minder om... Hvad det? Grøn fluesvamp. Grøn fluesvamp, det er sådan storebroren til snedet fluesvamp, og den har slået mange folk ihjel. Altså, der var engang en østrigsk kejser, der døde af den, og så startede der en arvefølgekrig, og der er også mange, der er døde af den herhjemme, og der var nogle... vietnameser, de fandt endelig den der svamp, som de dyrkede på rishalmen, når de var færdige med at høste, og som de holdt så meget af, troede det. Men det var altså grøn fluesvamp, og de spiste af dem, og adskillige af dem døde. Jeg mener også, der har været et tilfælde her i efteråret 2014, lige præcis det. Okay, jeg har ikke hørt det, det kan da godt være. Okay, er der andet, du vil tilføje om de to svampe her? Nej, men jo, jeg kan godt anbefale, at man lærer rødmen og fluesvampe at kende, når man er begyndt lidt på svampe. Den kommer også tidligere, når der ikke er andre svampe, og det er også dejligt. Tak skal du have.